Yo, guys. Velkommen til min nye lejlighed. Jeg har simpelthen fået købt min egen lejlighed. Og der tænker I nok, Jax, har du købt den? Har du ikke bare lejet den? Nej, jeg har købt den. Det vil sige, at jeg skylder en masse penge, og jeg er i kæmpe gæld allerede som 19-årig, så det kan noget. Men at jeg har fået mulighed for at kunne købe min egen lejlighed som 19-årig, det er jeg sygt, sygt glad for. Og det er kun på grund af, at jeg derude har støttet på min Twitch-kanal og på YouTube-kanal osv., og jeg så har sparet op alle de år, jeg har boet hjemme, til at så kan lave den her kæmpe investering, som så er min egen lejlighed. Lejligheden her, den er cirka... jeg har teknisk set omkring 130 kvadratmeter, jeg kan bruge. Der er noget af det, der sådan er fordelt på nogle loftrum og noget kælderrum og sådan noget der. Men jeg har cirka 130 beboelige kvadratmeter, og inde i den her lejlighed har jeg cirka 110. Så jeg tænkte, at jeg vil vise jer den her lejlighed her, hvad for en rum der er, hvad jeg har tænkt mig at lave. Skal den så renoveres, og der skal laves lidt, og så om cirka 2 måneder tid, så skal jeg flytte ind, forhåbentlig, hvis alting går efter planen. Så vil jeg streame og lave YouTube for den her nye lejlighed af. Men jeg tænker lige at vise lidt rundt, og så vil jeg forklare lidt, hvad der skal ske i de forskellige rum. Det første rum, vi har, det er selvfølgelig entréen her. Der er nogle skab og lidt af hvert, blandt andet sådan nogle her. Det er sådan nogle gamle skab. Dem tænker vi. Planen er bare så lidt at udvide badeværelset. Det er lidt sådan nogle idéer, jeg har haft, men at udvide badeværelset, så det går helt vejen herud til. Lige nu har vi en bruser, som står lige ved vinduet, og det synes jeg ikke er så smart. Det kan godt være lidt bedre, plus man skal ikke bruge det rum derude i gangen til noget. Så måske der er badeværelset lidt bredere, og det tænker jeg også, det er sådan lidt mere moderne i forhold til, at man har sådan en lille toilet. Til gengæld så er det ikke københavnertoilet, fordi mange af dem, der har du stort set bruser lige over toilettet. Det skal ikke være. Så er der værelse her, og det værelse, det kan faktisk godt bruges som, hvis man skulle have en roomie, eller hvis man nu skulle holde lagen, eller man skulle bare have et gæsteværelse eller sådan noget der. Så er planen bare at smide en seng her, og så eventuelt have en ekstra computer hernede i bunden. Ja, hvis du skal have en roomie en dag, det er der mulighed for i hvert fald. Så har vi sådan en lang, flot gang her, og hernede i bunden er der nogle skabe, der er åbne. I stedet for, og så har de skabe her, så piller vi dem ned, laver en mur her, og så har man sådan et walk-in-closet, som... kommer så kun til at have en dybde, der hedder herfra og så ind. Men så kan man have nogle reoler, man kan have lidt af hvert og nogle hylder og sådan noget der. Fordi lige nu bliver pladsen ikke rigtig brugt, og der er ikke nogen point i at have så lang en gang her. Fordi du kan ikke rigtig have noget her. Så heller bare køre det hele vejen hen til dørkammen og så lave et kæmpe walk-in her. Fordi der er nemlig også en værelse herinde. Herinde har jeg blandt andet sovevær, som I kan se, så er der en sort væg og en hvid væg her. Sådan noget der. Det skal fixes, men det er det, vi skal bruge de næste par måneder på. Op ad den væg her, der er der skab, og det skal fjernes. Vi skal have en... Jeg har planen om at smide en dobbeltseng her, fordi jeg har heller ikke nogen ordentlig seng endnu. Jeg har den der børneseng, som jeg havde på i baggrund af stream for nogle år siden. Den har jeg smidt ud. Men jeg kommer til at have en seng her, som der så skal have fodenden den her vej. Og så smider jeg mit OLED EGTV op her. Og så kommer nok til at have en anden, måske kommode her, et eller andet sjovt. Så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal have her. Jeg overvejer lidt, og så få de der lidt høje IKEA-reoler, og så have nogle skuffer, så man kan have noget ekstra tøj her. Fordi jeg ved ikke, om det der walk-in-closet, det bliver stort nok. Jeg skal også have sted og smide støvsugerne der. Det har jeg ikke lige helt fundet ud af, hvor det skal være. Jeg har selvfølgelig også noget loftrum og sådan noget der, men en støvsuger lejligheden, det skal der også have plads til. Vi har selvfølgelig også køkken. Der skal også laves noget mad, og det er faktisk sådan forholdsvis stort, når vi snakker en lejlighed. Mange lejligheder på 160-70 kvadratmeter, de har måske sådan, de har køkken eller det her, men så går det kun sådan hertil stort set. Men dem der har haft det før, de har simpelthen skubbet muren ind her, og så har de fået lavet køleskab og sat alt det her op i stedet for at det er sådan. Jeg tror faktisk før der stod det her, men så har de så bare revet væggen ned og så ligesom lavet en fordybning. Og det er pisse smart, fordi så har man altså et meget større køkken, end hvad man normalt har i en lejlighed. Sygt meget skabsplads, der er komfur. Det kan godt være, at jeg skal sætte lidt nyt i over, lidt sådan noget induktion, for det er fandme drenge. Embed, skab, skuffer, helt lortet, der er sygt meget plads, og jeg skal kun bruge én mand her til at starte med. Køkkenet er egentlig meget fint, det skal man næsten ikke laves noget ved, hvor der lige skal males, og der lige skal sparkles og lidt sådan. Men ellers så er køkkenet, det er spidt. Måske lige sådan en, man kan få sådan en vandhænder, der kan skyde kogende vand ud. Det måske være meget godt, hvis vi lige skulle lave en snack på det eller sådan noget der. Stuen den har vi herinde. Vi har faktisk 2 stuer. Det skal vi lave om. Den her stue her, den vil jeg bruge som kan man sige, dagligstue. Jeg kommer til at have et spisebord et eller andet sted her. En sofa og tv. Planen er måske at have et op, som har måske her spisebordet her ud til vinduet her. Og så har man måske et tv her. Og så en sofa der, et eller andet derovre. Det skal jeg lige finde ud af. Den her kæmpe åbning her, den er lidt upraktisk. Så den regner jeg med at lukke i. Og så har jeg måske et eller andet bogreol her eller et eller andet, fordi man kan nemlig bare sætte sådan en plade på her, så man ligesom adskiller rummene. Og så skal vi have et eller andet form for gitter her, et eller andet bogreol, reol til pynt, et eller andet. Fordi man så skal have det rum herinde for sig selv, fordi det her, det er mit nye streamingrum. Lige nu er der ekko, det er træls, det er en eller andet, men vi får fikset tingene. Blandt andet den her væg her, der har tænkt mig at sætte en kæmpe akustikplade op. Og så have sådan nogle træpaneler foran, så man får sådan et... jeg ved ikke, om I har været nede i Shaping New Tomorrow's butikker, men de har jo sådan nogle sådan træpæle. De er også meget populære at have i køkkenet i nyere hus. Og så laver sådan en kæmpe væg,
kun med det. For så kan man have akustik ind bagved, så kan man have kæmpe akustikvæg her. Så skulle skrivebordet, streamingskrivebordet, det skulle være her. Og så sætter man selvfølgelig også lydisolerende plader op her. Og så vil baggrunden af streamen, det vil jo være hele det her. Så man har både udsigt, jeg ved ikke om man kan se det på kameraet, men der er sindssygt god udsigt der. Man kan se hele fjorden. Det ser bare vanvittigt ud. Så det bliver baggrund, og så kigger jeg op ad den væg her, vi laver. Der kommer vi til at sætte mit nuværende tv, jeg har på streamen. Og så over i D-on her, der regner med, at vi sætter nogle stole, og så et slags, kan man sige, sofabord her. Og så min sækkestol, for så har man sådan en lille loungeområde her. Og så smider man så tv'et der, og så har man så streamet derovre bagved. Så lad os sige, at jeg skal holde en brugstream, eller jeg vil tage nogle kammerater over, for når jeg streamer, så kan jeg have mit setup derover, og så kan de sidde i baggrunden, og de kan sidde og snakke, og så kan de lige rejse op. Kom ind på streamen. Vær med. Og så kunne lave noget content på den måde. Så der er rigtig mange muligheder med det her, og jeg glæder mig til, at vi får sat det i stand, som jeg gerne vil have det, og få det lavet nice. Jeg skal lige finde ud af, hvordan det skal gøres. Vi har faktisk en gæst ting. Der er altan også. Der er sådan en lille fin altan herude. Og planen er egentlig med den der, at vi også skal lave sådan nogle, jeg tænker at lave sådan nogle træplader, som gulv her. Samme tema eller væggen, men bare sådan nogle træplader her, fordi lige nu er det bare sådan noget rent beton, der er helt slidt. Så det kan man også få lavet rigtig nice, hvis der man bare lige sørger for lige at... Det må næsten være noget af det letteste. Der skal man bare lige have hævet gulv en gang. Og så falder nogle træplader der. Men ja, det var egentlig hele lejligheden. Jeg kommer til at lave vlogs herfra, hvor jeg flytter. Jeg kommer til at lave videoer, hvor nogle af mine kammerater hjælper med at sætte i stand. Det var det for den video her. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne smide et like. Og hvis I ser frem til flere videoer fra lejligheden her, så smid en kommentar ned under. Og ja, vi ses i min næste video. Peace out.